Ja, prøv en gang at se her. Dette er faktisk en 4 år gammel reservedel. Og vi er nu i fuld gang her igen for virkelig at bringe den flotte glans helt tilbage til det matte materiale. Her får I lige en lille hurtig demonstration af processen. Hvordan du faktisk helt enkelt med et 120 kan få sådan en båd fra dette til. Vi gør båden fugtig ved hjælp af vand i en sprayflaske. Solen skinner nu, der er en lille brise, så det tørrer hurtigt. Når her kommer den. Er et 120 den flydende gnidemiddel. Produkt på svampen. Du skal påføre produktet på det fugtige område og massere det forsigtigt ind. Ja, og solen og vinden udtørrer det hurtigt. Ja, det er muligt. Men jeg har min vandflaske her. Jeg sprayer det bare vådt igen. Og herfra tager jeg den med ro. Frontrammer med lampeskive. Jeg starter bare meget langsomt. Med et vist pres dog. Det sker selvfølgelig ikke helt af sig selv. Det er en mekanisk effekt, ikke en kemisk. Det er fuldstændig vandbaseret. Det bliver meget ofte misbrugt i dag. Vandbaseret produkt. Dette er et fuldstændigt vandbaseret produkt uden nogen form for opløsningsmidler. Jeg vil lige prøve at gøre et lille stykke færdigt her. Jeg vil straks protestere maskinen, fordi jeg selvfølgelig meget friktion her under min lammeskive. Der kommer den. Den stopper selv. Så meget modstand. Modstand tilbyder at se nu. Nu dæmper jeg det bare lidt igen. Og jeg vil bare lige afslutte det. Drej den lidt hurtigere. Lidt mere balance. Jamen ja, hvad mere kan man ønske sig?